som er næste statslig for til Vestbjergs nummer 18, Mette Tranborg. Vi spiller skide godt, alt vores topniveau er fint, men vi slipper på returløb, og vi smider tre bolde på vej opad. Vi skal snakke, det vi snakker med at holde tålmodighed i angrebet. Det hurtige indspil, det hurtige udspil, det duer ikke mod pres. Vi er nødt til at have flere tryk ind i rummene, holde styr på detaljerne. Vi spiller lige nu her i undertal her, kører fransk høje med russer, Kenny, Mik, Brej holder afstand herovre, se hvordan de reagerer på det. Og så lægger vi tryk her på Mik, Henny yderside herovre. Okay, og så løber Sanna ud. Når vi bliver fuldtalt igen, så har vi lige Mik på højre bak. Så prøver vi igen fransk højre med russer eller Nordsjælland venstre. Kom, vi kører. Team Skal
Goalscorer nummer 14, Christine Ejstøl.
For Frafjord og Vilde, du kommer ind for Brej. Så vi har Henny og Brej, der skifter ud, hvis vi kan nå det. Ellers så løber vi hjem og dækker op med det. Det ligger skæv for midt her. Følger Nia Karte rundt her på nær på højre bakke af. Og så holder vi øje med Løsset, hvad hun laver. Okay? Stadigvæk, hvis Nia Karte kommer ind i rummen herinde, så har hun stadigvæk ikke spillet nogen af sidste spil. Det er en kører selv, men sammen hun er sænker sig ned. Angrebsmæssigt kører vi lige fire mere herovre på venstre, hvor vi ligger over os her. Okay, altså, så tager vi lige et forsvar her. Base you out one time here. Det vil sige, at vi sætter Vilde her og Kaja til at løbe over. Okay? Ja. Come on! Ah! Come on! Team! Anja! Yeah.
18, 16, 14, 3, 2, 1.
Thank you.
On continue le changement attaque défense. Hélène Tonnier, d'accord. On continue à mettre de l'agressivité au centre. Et par contre, quand les balles sont sur les côtés, il faut arriver à enterrer les ballons sur les montées inversées. On se fait contourner maintenant, d'accord. En attaque placée, pivot 3-3 et tourner autour, d'accord. Tourner autour, allez bien plonger après. On commence, Hélène, Monica, Kali, et on essaie d'aller après, d'accord. Allez, allez, allez. Spiller vi henne venstre bak, Nick her og Mette der, så kører vi Nordsjælland venstre, men med en minusbevægelse. Okay? Så, så med det samme Henny går ned her, så trækker du ind under. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Team Esbjerg. Og vi gør ikke nogen opmærksom på, at det ikke er tilladt at løbe ind på banen, efter kampen er slut. Please know, it is not up to the summer plan goal after the match. Dina, 7-6-1 angreb. 7-6-1 angreb her. Jeg har et frikast herovre. Den tager Annette. Så spiller vi fransk venstre med fløj. Kaja løber over her med 1,2 meter. Annette løber langt over, krydser Mette op herover. Helt over træk ydersiden her, Mette her til Vilde. Men sammen med Annette har krydset, så der Annette løber ud. Og vi tænker ikke over mere over det. Okay, og Annette, Mette, hvis du ser, at der er stort rum på ydersiden, for Lazurs går ind, så er det okay at løbe på det, så løber Annette bare stadigvæk ud. Okay, 7-6. Næste angreb, så sætter vi fløj over på venstre bak, i stedet for Mette kommer ind, spiller vi fransk, eller undskyld, fire venstre, over på Kobylinska og Toblang. Okay?